gang, nu skal vi komme lige tørre, sådan. Nå, og vi har lige fundet ud af, at den her må kun få én prik. Den kan ikke tåle så meget. Er det én prik, så må det ikke få så meget varme, eller hvad den er? Jeg tror måske godt, vi kan sætte den her over på B. Det kan vist godt gå. Ja. Så sætter jeg de kroner over. Ja. Dem skal vi bruge, når vi skal prøve. Ja. Nå, vi giver de der benene. Vi starter med at starte den her.